Der er topkamp i den spanske Primera Division lørdag eftermiddag, når Barcelona har besøg af Valencia. Barcelona kæmper for at holde Real Madrid stangen, og Valencia prøver at spille sig op på en af Champions League-pladserne lige efter de forreste hold. Og nu mødes de altså på Camp Nou. Vi spiller på kampen her i studiet. Mikkel, hvad siger du? Barcelona mod Valencia? Barcelona er fantastisk kørende i øjeblikket, det må vi bare sige, især deres offensiv. Men jeg tror måske godt, de kan spare lidt kraft, at de er inde i et hektisk program. Så hvis de kommer hurtigt foran 1-0, så kan det godt være, det bliver en kamp, hvor de kører bolden en lille smule rundt. Og Valencia og Barcelona er de to bedste forsvar i ligaen. Så det kan godt blive lidt roligt, hvis Barcelona kommer foran, så under 2,5 mål. Ja, jeg tror, at vi får mål i Barcelona. Hvor mange der kommer, det ved jeg ikke, men jeg tror, at Messi får scoret en enkelt. Nu fik han jo ikke scoret i Champions League-kampen mod Paris Saint-Germain. Der var det hans to angrebsmarker, der kom på måltårnet. Så må det ikke, det er Messis tur, når Valencia gæster Camp Nou. Det kan godt være. Det tanke kan jeg godt leve med. Jeg har kigget lidt. Sidste år, der vandt Valencia altså på Camp Nou. Det omvendte møde i den her sæson vinder Barcelona kun på en meget, meget sen scoring af Busquets. Jeg tror heller, at der er særlig mange mål i den, men jeg kigger den lidt den modsatte vej. Jeg siger, at den her på et handicapspil. Kampen starter 0-2, det vil sige, at vi giver Valencia et forspring på 2 mål, og så spiller vi totallet. Så hvis Messis mål bliver det eneste, så vinder vi altså. Budene her for os, når Barcelona altså har besøg af Valencia, og det er altså lørdag eftermiddag hjemme på Camp Nou.